vej ind i styrkecenteret, hvor jeg har snakket med Michael om, at vi skal gentage succesen fra sidst, hvor Michael viste mig nogle øvelser. Og i dag skal vi så arbejde videre med de øvelser. Det tror jeg i gang med lige nu. Det er en balanceøvelse, hvor han får en koordination med os. Længere ned nu. Der. Og så kommer op. Når man rejser sig op og står på noget, så vil benene gå fremad. Ja. Det er en ben op. Så hold så lang tid du egentlig kan. Ja, højere op. Det er fint at ligge her. Ja. Det der sker i øvelsen her, det er egentlig, at vi skal have den der spændstighed, når han står i sporet. Det er jo også igen balancetræning, hvor alle musklerne i benet er fuldstændig spændt. Så det bliver sådan en mellemting mellem statisk øvelse og en koordinationsøvelse. Øvelsen her det går ud på, at vi har 2 håndvægte. Vi skal være stabile i ryggen, så de spænder godt op i maven. Stå lidt forover både knæ. Sådan en halv squat. Max på 2 år. Ja, og så skal du vende den rundt. Sådan der. Der. Yes. Ja. Den her øvelse gælder om at springe op på brusbolden, lande på den, finde balancen, og så lave et eksplosivt afsæt. Styrketræning, det er vigtigt, fordi jeg skal have musklerne, så jeg kan rykke fra de andre. Det er simpelthen kernen i det hele.